Man kan nok ikke se røgen her på. Anders tager sine ting væk, okay? De kan også prøve at løbe Magnesium af. Jeg synes, at vi skulle have sådan nogle dage, hvor man bare laver det her. Ja, det er mega hyggeligt. Det er der på RG, deres egen dag. Hvordan vi stopper det der? Vi stopper jo ikke bare sådan lige. Det skal køre. Der har vi en god plan. Sæt bare lige en fod op og så lige kaste ned på gulvet. Men er det ikke også det, der er noget pointen? Ja, at vi gerne vil finde ud af, hvordan vi går til at stoppe det. Jo. Men man anser altså, hvis man skal tage sådan en kæmpe spand over 600. Vi skal være klar til at trykke på gassen ned stoppen. Tryk på hvad? Gassen ned stoppen. Hvor er det? Den røde knap lige under bordet. Ja. Hvad skal jeg gøre? Rende rundt? Ikke noget nu, der skal bare sådan på. Prøv lige at komme ind. Godt. Så hæld noget vand i. Vand? Yes. Optager. Ja, optag derhen. Ej, kan vi se, hvor sort taget her? Hælder du vand i? Sygt! Ej, hvor er det vildt! Ja. Ej, hvor er det vanvittigt! Mere, John, mere! Godt. Jeg tror, vi skal stoppe i hvert fald på gassen, kan vi? Birte! Birte, det så godt ud. Det er lige Okay, er det nu meget, der er Nej. Men vi skal lige have... Nej, Ja.